Et typisk kundeforløb kunne se sådan her ud. Vi starter med at tage et møde, hvor I giver en kop kaffe og fortæller os om jeres ønsker og behov på det her område. Og så taler vi om, hvad den gode historie kunne være hos jer, og hvordan vi vurderer mulighederne for at gøre noget med det. Det er helt uforpligtende. Hvis vi så derfra bliver enige om, at det her det er noget, vi skal gøre noget ved, jamen så laver vi en aftale, og så laver vi et egentligt interview med jer, måske med jeres kunder eller samarbejdspartnere, selvfølgelig efter aftale med jer, og tager nogle gode billeder, producerer artiklen færdig, får produceret billederne. Så kontakter vi det eller de medier, som vi har aftalt er relevant for denne her historie. For den rigtige historie skal også finde det rigtige medie. Og det er en eller anden prioriteret liste, hvor man siger, jamen nu er der nogen, vi går efter i første række, og hvis det ikke lykkes, jamen så har vi nogle alternative muligheder. Udover det, så får I selvfølgelig artiklerne og billederne, som I kan bruge på jeres hjemmeside.